Hvor er de unge mennesker? De er rejst. Hvad er de? Ja, du har vel kendt sandheden, læge. Da jeg så dem nede ved bådebroen. Det tjener måske ikke din anstændighed. Sådan en fyr bringer Daniel ind i dette hus. Jeg gav mig kvarter til at pakke, vende, og så ringede efter vognmand Madsen. Hvis han tog afsted for at omgås sin ven, så skulle han ikke vise sig her mere.